det var en drøm, der gik i opfyldelse at komme til udlandet. Det var måske ikke noget, jeg regnede med, der skulle ske så tidligt. Så det var kæmpestort, og det var måske lidt for stort et skridt også for mig. Ikke? Men da jeg var 17, der troede jeg, det var det helt rigtig fedt for mig, og jeg var rigtig glad for, at jeg gjorde det. Det er ikke noget, jeg fortryder den dag i dag. Brøndby har jo i dansk fodbold et stort navn. Hvad har man af tanker, når man hører sit navn i forbindelse med en klub som Brøndby IF? Hvis der var en klub, de kendte i Tyskland, så var det også Brøndby. Og jeg har selv stået på sydsiden, da jeg var yngre. Og det var en klub, som jeg har interesseret mig rigtig meget for de seneste år. Så jo, det var da stort at høre om interessen også fra Brøndby. Det her skifte fra udlandet og så hjem tilbage til Danmark, så du det som et skridt tilbage i karrieren? Ja, men nogle gange skal man også tage et skridt tilbage for at tage to frem. Og det var også lidt i mine tanker, at jeg skulle finde mig selv efter en hård tid i Tyskland. Havde jeg brug for at få startet det hele igen, få lyst til at komme til træning. Bare for at finde glæden tilbage ved fodbolden. Det synes jeg havde manglet lidt. Og den har jeg også fundet herhjemme. Det har jo lige siden dag 1 været en kæmpe fornøjelse for mig at spille her i Brøndby. Nu scorede du dit debutmål imod i Sydvestjylland. Hvad tænkte du, da du scorede det? Endelig? Ej, det var noget, man gået og ventede på. Man scorede i træningskampene og i opstarten og alle de der pokalkampe og sådan noget. Der var altid lidt specielt over det i Superligaen. Og ned mod med udebaneafsnittet med Brøndby fans var, det synes jeg også var en rigtig god oplevelse. Og du har haft en del succes her i foråret. Hvordan er det at blive en mere fast del af holdet? Det har været fantastisk. Jeg synes, jeg har hævet mit bundniveau rigtig meget, og jeg har fået ændret nogle ting i mit spil, som var måske, jeg vil faktisk sige, altafgørende for, at jeg kunne begynde at præstere kontinuerligt herude. Jeg har altid set mig selv som en offensiv spiller, men når man ligger ind i maskinrummet i midten, der er der virkelig også mange dueller, altså defensivt arbejde. Hvor jeg før i tiden måske bare har fokus på mit offensiv, jeg skal kunne styre spillet, jeg skal kunne det, og så har jeg haft alt for mange defensive mangler, så har fokuset, eller det er fokuset mere nu før kampen, at jeg tænker alle de defensive ting igennem, som jeg har fået serveret, at det offensivt ligger mere naturligt til mig. Så det har meget været mentalt, jeg har ændret. Så det her forår, hvad er ambitionerne her, de sidste par kampe? Jamen at fortsætte de gode takter, der har været i tidligere forårssæson, og være med til at bidrage så meget jeg kan, for at holdet får det maksimale ud af det. Så ja, det prøver at bevare de gode præstationer, der har været.